Hey derude, mit navn er Philip, og jeg er praktikant her ved Odense e-sport. I dag vil jeg vise jer et tip på Inferno, som er nogle retake nades, som man kan bruge, hvis T'erne har lavet execute og kommet ind på B-site. Den første smoke, den ligger til bananen, som bliver kastet herfra. Man går ind i det hjørne og kaster i midten heromkring. Næste er en molo, hvor du står det samme sted og kaster ind i det her mellemrum og jump thrower. Og det gør altså, at hvis der sidder nogle tæer i pool eller mod bananen, så bliver de smukket af og målet af. Ja, jeg håber, at det var et tip, I kunne bruge til næste gang, I skal retake B-site på Inferno.